Nu har Esbjerg Billigere Klub eksisteret i 42 år. Hvad er sket i den tid? Vi har været forskellige steder her i byen, og så endt herude, hvor Esbjerg Kommune har stillet de her lokaler til rådighed. Og det er de ideelle forhold, vi har her. Vi har 10 brugere, og vi har opholdsrum, og vi har et lille te-køkken, og kommunen har lige lavet, så vi har handicap-toiletter. Og så det er et ideelt forhold, vi har her. Og det bliver også brugt på landsplan, hvor de kommer og afvikler store stævner, og vi holder selv store stævner her i klubben, så det er ved at være, vi er ved at være kendte. Hvordan går det i turneringen? Det går rigtig godt. Jeg kan ikke huske, om det er 6 eller 8 hold, vi har. De er i hvert fald 3/4 af holdene, de ligger i top, og flere ligger til oprykning. Vi har måske 2, der ligger i bunden, men vi er kun halvvejs igennem sæsonen, så det kan sagtens udvikle sig hen af sæsonen. Vi er lige halvvejs nu her, så det ser rigtig godt ud. Og vores første hold ligger til oprykning til første division, så det ser rigtig godt ud for os. Hvis der kom op, så er du ja tak til nye ishockey til KF. Jeg solgte her koncerten med tilbage til rødderne, de gule trøjer, tilbage til storhedstiden, og det kunne jeg ikke sige nej til. Og hvad så med medaljer? Det er realistisk, som du ser det. Jamen det synes jeg, det er. Altså, vi har alle muligheder for at tage en medalje allerede i år, selvom det er små marginaler, som gælder i slutspil, men hvorfor ikke? Så som turneringen er gået som forventet indtil nu. Ja, nu synes jeg, den har. Vi har spillet fremragende ishockey, både offensivt, defensivt og fysisk. Og vi føler, at vi kan matche alle hold, slå Sønderjyske på udebane og Herning, så vi er fuldt opsatte. Vi tror på det. Tak skal du have for tak det her. Selv. Niels Erik Søndergaard, medlem af den sportslige udvalg hos CFP. Nu er det sådan, at vi laver mange interview sammen med jer. Og hvad betyder ungdomssporten alt for jer? Jamen, ungdomssporten er jo helt sikkert med til at profilere IFB og give IFB en rigtig god branding. Jeg er ikke i tvivl om, at ungdomssporten har en stor trofast seerskare, som følger med i IFB via de her ugentlige portrætter og udsendelser, som man kører på i løbet af sæsonen. Det giver jo de menige folk, som følger med i IFB her i Sydvestjylland, en rigtig, rigtig god mulighed for ligesom at komme lidt bag om kulissen en gang imellem, og ikke kun lige se spillerne på banen eller læse om dem i avisen, men også på den her måde kan følge lidt med i, hvad er der på vej ind af nye spillere, og hvad er der på vej ud, og hvad der ellers rører sig rundt omkring klubben. Hvad tror du, ungdomssporten betyder for fansene? Jamen, jeg tror, at fansene primært sætter pris på, i hvert fald når der er spillere inde. På den her måde, der er det deres mulighed for at komme lidt tættere på de profiler, som er på IFB's Superliga-hold. De får en mulighed for ligesom at komme lidt tættere på spillerne, se en anden side af spillerne end kun ham, de er ude at se på stadion om søndagen, eller ham, de læser om i aviserne. Men på den her måde, så kan de jo både høre lidt om, hvad spilleren tænker, og hvordan han ligesom ser på tingene, og hvorfor man en gang imellem vinder og taber fodboldkampe. Det var så alt for ungdomssporten i denne uge, og vi er selvfølgelig tilbage igen i næste uge. Fejlbedømt. Hvad så med det derovre? Tålmodigt. Hjælper du også der, hvor du kan? Jeg sidder ude i familien, og pludselig er der konflikt inde på værelset mellem to søskende, og den forælder, der hører det, eller nærmest løber afsted og råber derinde. Hvorfor skal der være så meget ballade? Hvorfor kan der ikke gå et øjeblik for den her kant, uden man skal være der igen? Det er da utroligt, at I ikke hører efter. Så kommer forælderen ud og siger til mig, jeg fatter ikke de børn, Lola, de ikke snart har hørt det. Det er sagt så mange gange til dem. Det er jo ganske enkle ting. Så plejer jeg at tegne en kommunikationstegning og vise, at al kommunikation med andre kommer i 3 trin. Trin 1 i al kommunikation, det er kropssproget. Det er det, barnet først løsner energier til, når forældrene kommer ind på værelset. Derefter så går det til trin 2, det er vores stemmeleje. Så først kommer trin 3 til sidst med selve budskabet.
I det, jeg lige viste der i forbindelse med eksemplet fra børneværelset, der var den voksne op at bruge 85% til kropssproget. Det kan man hurtigt brænde af. Så røg de næste 15 til stemmelejet. Ja, og så var der altså heller ikke noget tilbage til selve budskabet. Det er tit udmarken, jeg spørger børn bagefter, hvad var din voksne egentlig inde at sige til dig inde på værelset? Det ved jeg ikke, Lola. Et eller andet gylde. Det er sikkert sagt før. Når jeg tegner den her for forældrene, så er der en tanke på næste gang, når de skal ind og guide børnene, at minimere kropssprog og stemmeleje, så bliver der øget procent til budskabet. Hvis man skulle være så uheldig at få slået nogle tænder ud, er det vigtigt, at man behandler dem rigtigt. Hvis det er mælketænder, er der ikke særlig meget at gøre ved det, men tag dem med alligevel til tandlægen. Hvis det er nogle af de tænder, som vi kalder de blivende tænder, skal de opbevares i et fugtigt miljø og indlæg for koldt. Så have en lille beholder, hvor man putter noget rent vand ned i, putter tænderne ned i, og tage dem med til tandlægen. Hvis personen er vågen, må man faktisk gerne tage tænderne og putte dem op der, hvor de kom fra, og sætte dem på plads, hvis det er hele tænder. Ellers så kan man eventuelt tage dem imellem underlæben og tandrækken. Hvis man gør det, er der en stor sandsynlighed for, at tænderne kan blive sat på plads igen, og man kan beholde sine tænder. Holder du rigtig meget af modne bananer, og det eneste, du kan få nede i supermarkedet, det er grønne bananer, så er der et hurtigt trick til, hvordan du kan modne dine bananer. Du tager en almindelig frysepose, putter dine bananer ned i posen sammen med et æble. Både banan og æble udskiller etylen, som er et naturligt forekommende modningshormon, og det påvirker altså hinanden hernede i posen, så i løbet af et døgn, hvis ellers posen ligger fremme på køkkenbordet gerne, lunt og dejligt, så vil dine bananer rigtig hurtigt blive modne. Ingen succes på arbejdet kan erstatte en fiasko i hjemmet. Velkommen tilbage her til Familiekanalens studie. Vi har nu Anne-Christine Christensen med os, og hun er studerende på TGK, eller teatergrundkursus, som foregår på Esbjerg Kulturskole. Og hun er kommet her for at tale om teaterstykket Strøm. Og velkommen til dig. Tak skal du have. Det her teaterstykke Strøm, hvad går det ud på? Det er et fysisk teaterstykke, som vi selv på TGK har lavet sammen med vores instruktør. Mm. Vi snakker ikke, vi bruger klovnesprog, så det lyder lidt mærkeligt. Og stykket det handler om, at de her klovne de lever i en verden med rigtig meget elektronik, ligesom vi selv gør. Mm-hmm. Og de er meget opslugte af det. Og så lige pludselig så går strømmen, og stykket handler så om, hvad der sker for klovne. Så. Okay, så hvordan man interagerer, når man ikke har alle de der strøm-devices? Ja, også fordi det er en stor sikkerhed for dem at have, at de behøver slet ikke forholde sig til andet end det, de kender. Nå. Og lige pludselig er alting nyt for dem. Selvfølgelig, selvfølgelig. Hvorfor, hvad er de bedste grunde til, at jeg og Sia, når du skal komme og se det her stykke? Jeg synes, I skal komme ud og se stykket, fordi det er et rigtig godt stykke, og det er spændende og sjovt og underholdende. Mm-hmm. Men også fordi, at jeg tror, det er godt for mennesker, at det bliver genopfrisket, at man bruger rigtig meget elektronik, og det der med, at man står til en koncert, og så står og nyder den sådan her, gennem et kamera, at det er lidt plat, i stedet for bare at være til stede. Ja. Og der, det tror jeg, man bliver mindet om, hvis man ser stykket. Ja, det tror du ret. Niels, hvad er det, der er så fantastisk ved at ligge det ude på landvejen og cykle? Jamen, det går jo op i en højere enhed, når man ligger ude og kan få naturen omkring sig. Og så samtidig med at få peppet konditionen en lille smule. Mm. Så det er jo en kombination af, at det både er fantastisk at køre det ud, og så få sin form holdt ved lige. Ja. Kører du nogensinde konkurrencer? Det gør jeg også, ja. Og det er jo det, der er det gode ved at cykle, det er, at man kan være med på alle planer. Mm-hmm. Man kan køre på en, så at sige, træk i et gammelt cykel, og så kan man køre op til de high-tech, moderne carboncykler, som koster 100.000, de dyreste af dem. Ja. Så man kan være med i alle planer og køre på alle niveauer. Fortæl mig lige her til sidst, hvad det bedste er ved at cykle, som du ser det? Jamen det er, at man kan komme ud i naturen og få en oplevelse af det, der sker derude, og det er sådan set det væsentlige. Okay. Tusind tak, fordi du kommer med her. Tak. Du ser Familiekanalen.
Velkommen tilbage her til Familiekanalens studie. Vi har nu Esbjergs borgmester Johnny Søtrup med os, og han er kommet for at tale om, hvorfor Familiekanalen er et aktiv for byen. Og velkommen til dig. Tak for det. Først og fremmest tillykke med det flotte valg, som du nu lige har præsteret sammen med de andre i gruppen. Jo, tak. Fortæl mig, hvorfor du mener, at Familiekanalen er et aktiv for byen. Nu har jeg haft fornøjelsen af at komme her i Familiekanalen faktisk gennem nogle år, og jeg synes, det er et meget fint medie, hvor jeg og hermed også kommunen får mulighed for at komme ud med nogle budskaber, som vi måske vil have svært ved at komme ud med via andre kanaler. Så derfor er jeg glad for, at vi har det aktiv her i byen, og det skulle vi gerne fortsætte med at have. Det er jeg enig med dig i. Tror du, at der er mange seere til de her programmer? Ja, det er det, jeg hører, når jeg færdes rundt omkring i kommunen. Folk mener, at I har et bredt facetteret program, og jeg ved godt, at I sender også ud over kommunens grænser, men det er jo her i kommunen, jeg har mine budskaber fra. Og der er der faktisk rigtig stor tilfredshed med de programmer, I vælger at sende. Det er jeg glad for. Så tusind tak, fordi du kommer med her. Selv tak.